Hvad så? Det er mig, Sim Gameplay, og jeg skifter mellem de her to introer. Kør intro nummer 1. Det er mig, Casino Game. Hej, det er mig, Casino Gameplay, og jeg skal vise jer min nye. Det var intro nummer 1. Og jeg er tilbage selvfølgelig. Jeg løb lidt dumt før, men det var første intro, og så vil jeg sige, at så viser jeg den anden nu. Intro nummer 2, og det er de to introer, jeg skifter imellem. Og jeg har allerede planlagt, hvordan jeg skifter mellem dem, så hej for nu folkens.